Hej. Mennesker. Facebook. Et eller andet, ja. Og velkommen til min Ask Me. Ja, okay, okay. Jeg nævner ikke efternavn, fordi det... Okay, ikke. Okay. Første spørgsmål kommer fra Emma. Hvem lugter mest? Anne eller jeg? Jeg ved ikke. I lugter ikke. I er bare underlige. Det er ikke nogen forskel på det. Men ja. Anne lyrer. Mælkvæs vand. Vand, tror jeg. Ja. Ja. Hvad synes du om ost? Ost er helt ubeskriveligt dejligt. Jeg elsker at spise det. Jeg laver Signe og Paul for tiden. De laver ikke særlig meget. De sidder og hygger sig. Laura, hvad synes du om mig? Du er rigtig sød, flot, dejlig. Undskyld, du er bare en gris, og du er helt ubeskrivelig. Ja, jeg ved godt, at jeg beskriver dig, men du er bare sådan helt vildt dejlig. Ja. Ja. Beskriv mig med 5 ord. Sød, flot, dejlig. Nuttet. Cute, tror jeg. Ja. Jeg er en god veninde. Ja. Meget. Hvad glæder du dig til? Et sommerferie eller eller hvad hedder det? Sommerferie eller til den 10. juni, hvor jeg skal have en ny kusine. Så yay. Victoria, hvad synes du mig? Du er sød, flot, dejlig. Og vi skal snart finde dag. Er der ikke en anden irriterende ting på mit hoved, sådan grøn? Ja, det kan være lige meget. Ja. Og så savner at være sammen med dig. Hvor sød er jeg faktisk til 10? 10. Hvem er den sødeste pige, du kender? Jeg kender rigtig mange søde piger. Mange søde. Ja, okay. Mathias. Hvad synes du om mig? Du er sød nok. Ja. Udsigt fra 10. 7, tror jeg. Ja. Personlighed for 10. Jeg snakker ikke sammen med dig. Emma, er det muligt for dig at spise ost til normalt? Nej. Jeg er bare unormal. Det bliver også, når jeg er unormal, så bliver jeg også nødt til at spise ost unormal, det gør. Altså, whatever. Mega. Ja. Jonas, udseende for 10. 7, tror jeg. Ja. Nikolaj. Ja, skov. Nej, jeg må det ikke nævne sådan noget. Nikolaj P. Personlighed. Venlig. Personlighed for 10. 7, 8. Udseende for 10. 8, tror jeg. Bedste ven. Det er en, der hedder Mathias, tror jeg nok. Ja. Bedste veninde. Min, allerbedste veninde, det er nok en, der hedder Alma. Ja. Ja, sådan hvis jeg skulle vælge en, men jeg har rigtig mange gode veninder, altså min alder, ja, det er nok sådan den alder, sådan, ja. Jeg kan ikke lide at vælge mellem mine veninder.
så leger man nul. Ej, og så har jeg også sådan andre gode venner. Altså. Nemlig. Yunus, hvad synes du mig? Du flink. Ja, flink. Vi er udseende fra 1 til 10. 6-7 stykker, tror jeg. Personer fra 10. Jeg snakker ikke selv meget med dig. 6, 7, jeg ved det ikke. Emma, hvad synes du om dit største idol? Eller, nej, hvad synes du om din største fan? Min fan er dejlig. Hun er bare sådan, åh. Ej, det er sådan lidt sjovt. Ja. Okay, Frederik Hellergærdes bedste ven. Mathias. Bedste veninde. Hvis jeg skulle vælge en fra klassen, så var det nok Alma. Ja. Udseende fra 1 til 10. 7 stykker. Mit hår fra 1 til 10. Er det ikke et eller andet med, at du putter deo i dit hår? Det ved jeg ikke. Ja, det er nok, hvad hedder det? 7. Ja. Nutella ved at pålægge chokolade. Jeg ved ikke. Det er bare chokolade, det er bare dejligt. Godt. Laura spørger igen. Bedste veninder. Altså, jeg har rigtig mange gode veninder. Virkelig mange gode veninder. Hvad for en skole vil du helst gå på ud over vores skole? Jeg ved det faktisk ikke. Det er sådan... Jeg vil ikke gå sådan på... Ej, det er sådan... Jeg ved det ikke. I don't know. Jeg har ikke sådan tænkt, om jeg skal blive skole her for tiden. Hvilket land vil du helst bo i? Ikke Danmark. Ej, jo, Danmark. Men hvis du skulle være ud til et andet sted for Danmark, så skulle det nok være et lidt varmere sted. Din yndlingssang med Justin Bieber. Jeg tror faktisk, det... Lige nu, så tror jeg, det er Be Alright. Ja. Yndlingsparfume. Someday by Justin Bieber. De bedste dage i dit liv. Det ved jeg ikke. Ja. Jeg ved ikke, alle dage er vel gode. Ja, nogle gode dage, så ikke gode, men... I don't know. Nej. Den yndlingsfilm. Den er bog, eller Never Say Never, tror jeg. Yndlingsapp. Hvis man... Facebook? Tror jeg nok. Okay. Nej, bare nej. Nej, det tror jeg ikke. Okay. Næste spørgsmål kommer fra. Kan du måske gøre det, var? Gå ud af mit værelse. Ud af den hus. Ud af min hus. Ringer til min mor Jeanette, hun er så sej. Luk døren. Det er jo synd, gør. Nej. Jo. Nej. Jo. Den her. Enten selv hund, mand. Fucking æb, mand. Kartoffel. Det rager ikke dig. Hører du efter? Nej. Nej, jeg tænkte det nok. Hvor fanden Du er halvt døv, du er. Hvem er også to døv? Nej. Ved du hvad? Det er lige meget. Vi giver dig bare en ny hjerne. Det er så lige min søster, der lige skulle diskutere.
Men det er lige meget. Vi giver dig bare en ny hjerne. Nej, det er ikke sjovt, hvad du gør. In your face, mother. Okay, næste spørgsmål. Det kommer fra Alberte Sørensen. Hvad du og mig, du er så flot dejlig. Så vi skal starte en dag. Ja. Vi er Alberte! Nej, undskyld, jeg skal være. Vi er nødt til den for et 10. Det er 9-10. Jeg er hende en 20'er. Hvis hun kommer hjem til mig. Min personlighed fra 1 til 10. 10 er god til håndbold. Ja, drikke. Bedste drikkeven. Nej. Mathias, bedste pigeven. Det der har jeg svar på. Beskriv mig 5 år. Sød, flot, dejlig. God til. Smuk, flot. Et flot menneske. Ja. Det var ulækkert. Den lugter. Ej, puh, jeg kan lugte det. Ja. Hvad betyder jeg for dig rigtig meget? Hvad betyder alle dine venner for dig? De er en del af mit hjerte. Okay. Skal vi finde en dag? Ja, selvfølgelig skal vi det. Hvad passer bedst til mig? Pink eller blå? Det diskuterede vi også sidste gang med Emma og Anne. Det var blå. Mac vs. McDonald's vs. Sunset. McDonald's, tror jeg. Instagram vs. Snapchat. Instagram, tror jeg. Anna. Altså, du og mig. Du er sød, flot, dejlig. En af mine rigtig, rigtig gode veninder. Betyder rigtig meget. Personlighed fra 1 til 10. 10. Personlighed eller udseende fra 1 til 10. 10. Ja. Hvad betyder jeg for dig? Alt. Alt. Ja. Bedste minde. Like. Bedste minde. Altså, okay. Folk gerne vil vide det. Skal jeg det ud i pap? Nej, okay. Altså, jeg har... Okay, jeg har rigtig mange gode venner. For eksempel Emma, Anne, Alma, Anna, Diana og Victoria og Isabel, Gita og Els og Sara og Emilie og Laura og Jasmin. Ja. Jeg har hovedpine. Hvem er det forelsket i? Nej, jeg er ikke forelsket. Kærlighed kan ikke gøre mig lykkelig. Jo, Justin Bieber kan. Ja, okay. Blondine vs. brunette. Brunette. Nej, far, nej. Nej. Ja, det var så min næste, og jeg håber, I kunne lide den. Ja, vel. Hej, hej. Det var min næste. Ja, farvel.